Sikke en opgave. Det er faktisk teknisk svært at gå til det, ser der. Og så når der kommer et lille ekstra twist på, der hedder luft, så kan det næsten virke uoverskueligt. Men mindre man vælger at angribe det på en måde, som måske endda er helt klassisk. Det er i hvert fald helt sikkert, at I har angrebet det på meget forskellige måder. Og Mia Maja, vi starter med at smage på din. Hvad har du lavet til os? Jeg har forsøgt at lave en vaniljesoufflé med hindbærcoulis. Mia Maja, det er så vanvittigt svært at lave soufflé. Det er de færreste, der tør bande med det. Og jeg synes, at det er sejt, du gør det. Jeg synes, det er vanvittigt. Jeg synes, der er rigtig mange ting her, som er lykkedes på bekostning, at du har foretaget meget få rigtige trin i retning af at lave en soufflé. Perfekt. Tak for i dag. Så jeg er ked af at sige det. Jeg vidste, det ville mislykkes for dig, da jeg var i køkkenet. Og det er derfor, jeg siger, det er faktisk egentlig gået meget godt, på trods af, hvor mange ting du egentlig har gjort forkert i det her forløb. Jeg havde oddsene 99,9 imod mig fra starten af. Lad mig komme med et par bud på ting, der i hvert fald er gået galt. Din masse har været for tynd. Jeg ved ikke, om den har været bagt ordentligt af. Den er i hvert fald også skilt. Så er der kommet for meget i. Du har ikke smurt din ramekin nok. Du har ikke tørret den ordentligt af. Du har bagt den uden vandbad. Altså, det jeg ved, det er, at den skal i ovnen. Hvad synes du? Jeg tror, du skal pisse dine æggehvider noget hårdere næste gang. De skal være mere drøje, så kan de bedre binde, og så har de mere bageevne. Ja. Det er nok noget af det mest vanvittige at binde an med at lave. Fordi enten så lykkes det 100%, eller også så fejler det. Det er rent sort eller hvidt. Ja. Og det er næsten umuligt at lave en soufflé ordentligt, medmindre man har gjort det mange gange. En ting er opskrifter og tips og tricks, en anden ting er, at det simpelthen nærmest skal sidde i hænderne på en. Du skal bare direkte hjem, og så bare lave de første 600 souffléer. Hvis vi nu lige går lidt op i helikopteren og siger, at der skulle være luft, yes, det er der. Den er jo luftig. Den er godt nok skilt, den er luftig. Der skulle være noget smag. Ja, det er der også. Der er en god hindbærcoulis. Det vil jeg godt give dig point for. Nogen særlig god soufflé er det ikke, men det er fandme også et sindssygt forsøg. Ja, mine chancer, de er jo lige 0, ikke? Jeg synes, den er meget, meget, meget flot at se på. Og jeg synes, det smager godt. Perfekt. Så det er en konkurrence, hvor de skulle lave luft. Jeg synes, du gør det på en raffineret måde. Det er jeg så glad for at høre. Så den er jer, der er den sidste videre til på onsdag. Sara, vil du gøre din dessert færdig? Ja. Jeg er virkelig tilfreds med resultatet. Jeg er meget, meget glad. Sara, hvad har du lavet? Jeg har lavet en citronformage med hvid chokoladeis og en lakridskiks. Så det er en konkurrence, hvor det lå som en vigtig ting, at de skulle lave luft. Jeg synes, du gør det på en raffineret måde. Det er jeg mega overrasket over, han faktisk siger, og jeg er mega glad. Der er god smag i. Det er der også i din is. Og det hele bliver sluttet faktisk ved, at den her lakrids sammen med den hvide chokolade og citronen, det fungerer super godt sammen, og så ser det smukt ud. Din is, den løber lidt, er lidt blød. Det er det eneste, jeg kan sætte finger på. Det er pissetræls med den her is. Jeg skulle være gået i gang med den meget før. Så jeg synes, det smager godt. Og nu er jeg også helt tosset med, kan man sige, med citronformage. Det er godt at gå med den, fordi at man kan faktisk styre luften, ikke? Og man vender flødeskuppen ind i det her. Den smager godt, den er dejligt frisk. Det er jeg så glad for at høre. Du binder an med en is. Jeg ved ikke, om den har været legeret, kan man sige, hårdt nok. Det vil sige, den løber lidt. Så jeg tror godt, du kunne have givet den et par grader mere, og måske endda også givet den lidt mere nitro, hvis det er det, du har. Dejlig tvil, der binder det sammen. Der er noget knas, og så har du de der blåbær. Jeg synes, at på 45 minutter, der har du bundet an med noget, du vidste, du kunne nå. Men jeg synes også, at det er rigeligt på 45 minutter. Jeg synes, det smager godt.
Jeg er sindssygt lettet, og jeg er helt vildt stolt af mig selv over de valg, jeg har truffet, så nu krydser jeg bare fingre. Nana, hvad har du lavet? Jeg har lavet en appelsinmus med noget brændt hvid chokolade og noget sne på samme appelsinmus. Nana, det er faktisk meget sjovt, ikke? Fordi vi har en citron fromage mus her, og så har vi din appelsinmus. Jeg kan godt lide smagen af appelsin. Jeg synes, den er dejlig orangeret. Jeg mangler en lille smule knas. Ikke at du har lavet det her krokant nougatin, men noget drøgknas. Det vil sige noget smuldret, ristet havregryn, du har lavet til sådan en crumble, eller hvad det nu måtte være. Jeg havde aldrig i mit liv tænkt på en havregrynscrumble. Altså, jeg synes bare, vi skal glade for det der apfeltallerken. Jeg synes, den er meget, meget, meget flot at se på. Og jeg synes, det smager godt. Dejligt, du har det der kolde toner. Det gør også, at den ikke bliver... Ja, hvad kan jeg sige? Jeg kalder det dvalle. Men det er sådan, at den er sådan meget... Man kan ikke spise en hel tallerken, hvis det ikke er, den er iskold. Men det smager godt. Jeg har lavet en dessert, og den smager godt, altså. Det er perfekt. Nana, du må nærmest passe på alle parametre, der er kommet ned i køkkenet. Det virkede lidt som op ad bakke. Det var faktisk lige indtil jeg så det, du havde i chiffon. Det er også det, der er din mus. Det er det her, du havde i chiffonen, ikke? Det smagte nemlig rigtig godt, og der var også lidt om. Det kan ikke gå helt galt, hvis du er fuldstændig clueless og laver sådan noget der. Amen, det går lige i hjertet. Altså, fedt. Jeg vil ønske på den her dessert, at der var noget mere af det frosne der. Det er det, der skaber kontrasten i den. Fordi du i princippet bruger samme masse. Lidt appelsin, både et eller andet, der er lidt syre i, til lige at give den en lille smule kant. Men altså i forhold til, at du ikke anede, hvad du stod og lavede, efter eget udsagn i hvert fald, så synes jeg, det er drøngodt gået. Det er det vildeste. Altså, jeg har lavet en dessert. De kunne lide den. Perfekt, jeg er glad. Tobias, hvad har du lavet til os? Jeg har lavet en chokolade mandelkugle med en appelsin serviette creme. Tobias, det er den anden Sabayon fra dig i dag. Jeg kan lige så godt sige med det samme, den er ikke lykkes. Fandme træls. Det var ikke sådan, det skulle være. Ægget slipper, så den har aldrig været legeret. En Sabayon-creme er sukker, hvidvin og æggeblommer. Og så legerer man den op. Og den har fuldstændig samme konsistens i toppen, som den har i bunden. Jeg er mega træt af det. Det er pisse træls. Jeg kan sagtens forestille mig den her smag af helt bitre toner, og så den her helt luftige, lidt sødlige og meget orangerige creme, hvis den har virket. Så jeg vil faktisk give dig cadeau for din idé. Men Sabayonen, den får du altså ikke mange point for. Hvis jeg skal nå langt i det her, så er det ikke kun en god idé, at skal også eksekvere på det. Ja, Tobias, det er en hård omgang det her, fordi at, hvis vi kigger bort fra smagene, men hvad der ligesom står rigtigt på tallerkenen, så er vi nede og have fat i hindbærne. Altså fordi man kan sige, at din chokolademasse, den er også skilt. Den har faktisk en god smag. Den har en god bitterhed. Den kunne have været rigtig sjov med en kugle hindbæris og en rigtig lavet Sabayon henover. Her er du ude og have noget at gøre med nogle ting, hvor at du ikke mister dem. Og derfor, når der ikke er andet tilbage på tallerkenen, så kommer det til at stå frem. Tak for mad. Jeg tænker, om jeg skal hjem og øve mig lidt i det søde køkken. Det tror jeg, det er det, jeg skal nu. Natasha, hvad har du lavet til os? Un mousse au chocolat avec des langues de chat et l'air de l'orange. Natasha, hvordan var det for dig at skulle arbejde med luft? Det var spændende. Det er noget nyt. Ja. Jeg kan godt lide din chokolademus. Jeg synes, jeg så dig stå og røre den, og man slår den jo lige så stille drøg, eller lige så stille ned. Man gør den sejere og sejere, i princippet slår luften ud af den. Jeg havde håbet på, at man kunne have gjort det i lidt færre omrøringer, og du vender den sammen med æggeviden. Ja. Jeg synes faktisk, at den måde, den smager på her, er god. Og dine kattetunger, var det det, du sagde, de hedder? Ja, langue de chat. Jeg synes, de smager af barndomsminder, eller noget sådan. det er det. Det er hyggeligt. De der kiks er rigtigt en barndomsminde for mig.
og chokolademusen også. Appelsin. Den del, det er måske den, jeg synes, der smagsmæssigt bliver for svær, fordi forskellen med den her luft og en meget bestandt chokolademus, det bliver for stor til, at tingene de sådan rigtig blander sig smagsmæssigt i munden. Okay. Jeg blev meget overrasket, fordi det var netop det, jeg var efter. En kontrast. Natasha, jeg synes smagen på din chokolademus er fin. Jeg er ikke så tosset med din konsistens. Okay. Den er næsten tættere på en ganache, end den er på en mus. Du kunne godt have haft noget mere luft i den. Det havde jeg ikke helt forstået. Der er masser af power i den. Smager af chokolade. Det er fint, at vi har de her små kiks tvill til. Din lecitinskum bevares. I skulle jo bruge, kan man sige, et eller andet emne, hvor vi fik noget luft ind. Og da du ikke har det i din chokolademus, så er det i hvert fald godt, du går med lecitin. Jeg synes, kommentarerne var lidt hårdt. Det var ærgerligt, at dommerne er ikke helt med på konsistensen. Jeg tror vist roligt, man kan sige, at vi har fået skudt jeres kvartfinale uge i gang. Jeg tror også godt, I kan mærke det. Men vi er også på et sted nu i konkurrencen, hvor det skal være svært at komme videre. Det var veltænkte, der ser der I lavede. Det var relativt veludført, der ser der de fleste af dem. Nogle rigtig gode, nogle knap så heldige, nogle meget våde. Men en ting er sikkert. En af de desserter, vi fik, var nærmest fejlfri. Så den af jer, der er den sidste videre til på onsdag. Det kunne være så fedt at vinde på en dessert. Så kan det godt gå på pension, så har jeg opnået alt mit liv. Det vil betyde alt at gå videre nu. Jeg synes virkelig, jeg har knoklet hele dagen, og det har bare været så pisse svært i dag. Det er dig, Sara. Jeg er mega lettet og mega træt nu. Det bekræfter da helt sikkert, at man er god til at lave mad. Og det betyder altså, at I fire, I skal i køkkenet igen i morgen til en elimineringsdag, hvor vi finder ud af, hvem af jer vi skal sige farvel til. Og Nana, det kan jo være, at du får brug for din guldnål allerede i morgen. Yes. Jeg skal ikke være hende, der får en guldnål, og så ryger ud med den siddende på brystet. Nope, kommer ikke til at ske. Til jer andre fire, vi ses på onsdag. Og til jer alle sammen, tak for i dag. Tak for det. I morgen.